Hej, jeg hedder Kim Madsen. Jeg er tømrerformand i Voldsvendsen, og vi søger nye folk, der vil komme og være med og arbejde sammen med os med vores projekter, vi har. Både i entrepriseafdelingen og i serviceafdelingen. Hvis man kommer ind, eller har lyst til at komme ind til Voldsvendsen og arbejde, jamen så får man gode kollegaer. Der er både gamle og unge, som er glade for at arbejde og gerne vil derudad. Vi har nogle gode byggeledere, som har nogle gode og spændende opgaver, vi er ude på. Hvis man tænker, at græsset er grønnere på hos den modsatte tømmer, så er det ikke. Projekterne er det samme, men kom ud og prøv noget spændende. Prøv nogle nye kollegaer og se, hvordan det er. Jamen altså, jeg synes jo, det bedste ved at være her, det er, at man selv får lov til at prøve at styre projekterne, som de er. Og man får lov til at tage initiativ og prøve at gøre nogle af de der ting og tage ansvar for det, man laver. Og det synes jeg er fedt, at man har det ansvar, og det, man leverer, er et godt stykke arbejde. Jamen, kollegerne, jeg synes, de er nogle fantastiske folk. De er altid i godt humør og glade for at hjælpe hinanden, når vi er ude forskellige steder. Og vi er heller ikke noget imod at hjælpe andre faggrupper, fordi sådan er det bare i vores firma, så det er smadret hyggeligt.